Vi er i aften taget hen til Coop Stikhaus, en rigtig lækker sommeraften, for at se deres nye udendørs terrasse og høre om, hvordan det er gået, siden vi var her sidst. Så vi vil nu gå ind og snakke med Soner. Hvordan var det gået med at starte en restaurant op i Coop? Det har været en ren fornøjelse, og det har gået rigtig godt. Så indtil videre har vi haft en rimelig god start, og der er mange, der har taget godt imod det. Og der kommer rigtig mange i à la carte. Så har vi haft en konfirmation og har haft op til flere gange usolgt, hvor vi kunne tage flere gæster ind, både i stuen og første salen. Så har vi nu indviet terrassen til foråret. Så kan folk komme og nyde den også. Få sig en kop kaffe eller en sodavand og en øl, eller hvad de har lyst til. Det behøver ikke at spise. Det kan man gerne komme ind og nyde terrassen. Så jeg kan se, at der er kommet parasoller og blomster og det lignende herude. Det bliver rigtig hyggeligt. Ja, det gør det. Vi har gjort en god tjeneste til Coop-folkene, at det kommer ny en kop kaffe og øl, som sagt før. Så de er altid velkommen til at kigge ind. Jeg kan også se, at du lægger op til en juni-menu. Ja, det gør vi. Det er en peberbøf med persillesauce og sovs til, som Flemming har lavet. Han er rigtig dygtig til det. Så I er velkommen til at komme ind og smage det. Du siger, at der har været gæster på første sal og i stuen. Er det konfirmationer og bryllup og sådan nogle ting? Nej, det er à la carte. Der har været på stuen og første salen, som vi måtte melde usolgt. Men ellers har der været konfirmationer, som vi ikke har taget andre ind. Så der har været rigeligt at se til. 50 års fødselsdag, og bryllupper har der også været. Så der har været godt brugt. Jeg kan også se, at vinsortimentet, det er blevet udvidet lidt. Ja, vi er begyndt at have nogle mere dyre vin på lager, som folk har efterspurgt efter. Mest italiensk vin, som folk har efterspurgt. Så det er det, vi vil gerne satse på, og et godt vinkort til. De gæster, der kommer her, er det Coop-borgere, eller kommer de også langvejs fra? Der er mange, der kommer fra langvejs fra os, så der har været godt besøgt. Nu er det jo det her halve år, cirka siden lidt mere, det startede op, ikke? Og du havde nogle betænkeligheder i starten, ikke? Jo, det var vi, men altså, vi tog den store sats, og det har været en god fornøjelse. Folk har taget rigtig, rigtig godt imod det, så der er ikke noget der. Hvad nu her til sommer, som vi går i møde her? Har du tænkt dig nogle udendørs arrangementer? Jamen, det gør vi. Vi skal komme med sådan en stor grillarrangement på et tidspunkt, som vi vil reklamere rundt omkring, så folk kan se det. Også på Coop-portalen, der vil den komme på os. Jamen, vi siger held og lykke fremover til jer. Tusind tak. Tak for at I kom.